begynde nu. Så er det biftid. Det er første gang, vi har eksperimenteret med green screen. Vi synes, det var rigtig sjovt at lave i hvert fald. Hvis I gerne vil se mere af den slags, så smid ind en kommentar i kommentarfeltet. I skal selvfølgelig heller ikke snydes for den her lækre opskrift på de her red velvet cupcakes. Og den kommer selvfølgelig nu. God fornøjelse.